Hej, det er så Kennel Trebons danske version. Nu har vi valgt for 5 uger, så jeg har været en tur rundt på internettet og på Facebook og alle andre sociale medier for ligesom at se, hvad det er, der er et tilbud og hvad der sker for nye valgpejere. Og jeg må indrømme, jeg er blevet lidt overrasket over det antal online kurser, der findes angående rent grundlæggende ting, som en valg og en ny valgfamilie ikke bør have noget problemer med. Der er kurser med, hvordan man klipper negle, der er kurser med, hvordan man kigger tænder, der er kurser med, hvordan man får en valg til at gå pænt i snor, der er en kurser med, hvordan man får den til at køre bil, og hvordan den skal være renlig, og så er der selvfølgelig det frygtede nytårsaften. Jeg synes, det er lidt skræmmende, at nye valgpejere skal igennem så mange kurser for at få en valg. Og det tror jeg heller ikke er nødvendigt. Der, hvor man skal satse, det er, at man skal gøre et rigtig godt hjemmearbejde og prøve at finde de opdrættere, som allerede har lavet grundlaget for, at 9 ud af de 10 ting, jeg har nævnt, det fungerer hos valpen, når de kommer til den nye film familie, og man faktisk kun skal bygge videre på, hvad man allerede kan. Som sagt, vores er 5 uger nu. De har lært at stå på bord. Det kan lyde som sådan en sjov ting, men det er faktisk en helt okay ting at kan. Når de skal til dyrlægen første gang, det skal de. Vi anbefaler, at man gør det i den samme uge, som man har købt valg, men i hvert fald skal de afsted, når de har 12 uger til vaccination. Og så skal de have lært at stå ved bord, fordi det gør alle dyrlæger. De skal have lært at få kigget tænder. De skal have lært at få inspiceret øjne. De skal have lært, at man kigger i ører. Og for drengenes tilfælde skal de have lært, at man rører ved deres testikler, for at se, at de sidder på den rette sted. Og det gør de. Hej. Ja. Så skal de have lært, eller det lærer vi dem, at de skal have deres negle klippet. Det er vigtigt. Det skal man en gang om ugen, mens man er lille, for at lære det. De skal have lært at blive børstet. De skal have lært høje lyde, sådan vi ikke får problemer nytårsaften, eller i hvert fald have gjort et godt stykke arbejde for at undgå. Her er den røde pige. Hun har lært at blive børstet med en kam. Hun har lært at blive redt med en kam. Hun har lært at blive tørret med en blower. Det er en kæmpe stor hundefødetørrer, som laver rimelig højt, som er på et rimelig højt støjniveau. Så hun er også klar til både græsklippemaskinen og støvsugeren i et hjem. Og forhåbentlig er hun begyndt på vejen til at blive velforberedt på nytårsaften. Så hun ikke sammen med de andre valgte skal til dyrlægen for at få medicin. Eller skal have en sikkerhedsvest, tror jeg det hedder. Ja. Her er den blå pige. Hun er som sagt 5 uger, så hun har nogle ting, hun skal lære endnu. Men renlighedstræning, der er hun også godt på vej. Hun er vant til at tisse på en bakke. Det vil sige, at hun har lært allerede nu, at når man skal tisse og lave afføring, så skal man gøre det på et bestemt sted. Ja? Det vil sige, at når man får valgt sit valg hjem for os, så giver vi råd om, at man skal købe en lille bakke, eller hvis man ikke har en lille bakke, og putte lidt kattegrus i og sætte den ved døren. Så er valpen, som man får hjem, den har en god rutine i, at når den skal tisse, så skal den lige kigge sig om, hvor er det, jeg tisser henne. Så løber den hen til kattebakken, og så tager man den selvfølgelig og sætter udenfor, og så tisser den, og så er det den store ros. De fleste af vores valgpejere siger, at de overhovedet ingen problemer har. Det lærer de i løbet af 2-3 dage. Jeg vil sige maksimum en uge, fordi alt er nyt, og der kan foregå mange spændende ting. Men i hvert fald har de lært det, og de er hurtigt at genskabe en god rutine, og man undgår mange ærgelser med det nye gulvtæppe, eller et eller andet, som man er ked af, der bliver tisset på. Så har vi, nu har vi jo 6 af dem, så jeg må have lidt forskelligt at kigge på. Her, så har vi den Bordeaux her. Hun er rigtig fin for øvrigt. Ja, den Bordeaux. Hvad kan hun? 5 ugers. Nu har vi snakket om renlighed, vi har snakket om tænder, vi har snakket om høje lyde. Så skulle hun lære at komme, når det bliver kaldt. Det er selvfølgelig
ikke noget, som nogensinde stopper. Men vi starter også, når vi går tur med den. Vi går små ture med den her i haven, og der har vi altid moren væk. Fordi hvis vi har tæven med, så løber de bare efter hende. Det de nu skal lære, det er, at de skal komme, når Nick han kalder, eller jeg kalder, eller et eller andet menneske kalder. Så derfor tager vi altid tæven væk, moren væk, for ellers er det hende, som er fokus. Nu skal det være os, som bliver fokus i stedet for. Det er så langsomt. Det er det samme med fodret. De er begyndt at få, piller og lidt råfoder ind imellem pillerne for at gøre det attraktivt. Fordi når de er klar om når de er over 9 uger, så skal de kunne spise selv. Og de får hundepiller, og de får noget råfoder, og så får de noget for at holde en god, sund mavetarmkanal. Den er vigtig, fordi lige før de tager fra os, bliver de vaccineret. Ups. Og så er det vigtigt, at de har et godt mavetarmsystem, fordi det kræver sin mand eller sin valg at blive vaccineret, så der går lige 2-3 dage, før man er sikker på, at maven er helt stabiliseret igen. Og sådan er der mange ting. Når man er valg, så spiser man mange ting og mange underlige ting. Så derfor er det vigtigt, at de har et godt immunforsvar. Ja, selvom de selvfølgelig er dækket ind af moren, så er der mange udfordringer, indtil de bliver de der 16-17 uger, hvor de har helt styr på det selv. Ja, næste. Hvem har vi så tilbage? Nu er det med farverne igen. Jeg må se, om jeg kan finde en ny. Skal jeg lige mine iPhone. Den var egentlig det sidste. Stor. Baby. Ja. Ellers så er der flere ting, de skal lære. 5 uger, som sagt. Går ind i deres 6. uge i dag. De skal lære at køre bil. Vi plejer at være lidt mere fremme i skoene med det, men det har jo været så dårligt vejr. Det danske efterårsvejr er jo ikke det bedste. Men fra næste uge, så starter de med at køre bil. Og de kører omkring, jeg tror, de vil køre omkring 10 km hver dag. Hvor vi tager dem med ud på små gåture forskellige steder. Det vil sige, når man overtager sin valg, så har den prøvet at køre bil. Den bliver ikke køresyg 7-9-13. Det vil sige, at man kan starte med at tage den ud og få den socialiseret, uden at man skal have den der dårlige oplevelse med, at man bliver kvalm og utilpas, så man ankommer med savl og har ødelagt måske noget inde i bilen osv. Så det er vigtigt, at man har det på plads også. Så er man et skridt hen ad vejen i den retning også. Så der er mange ting og mange kurser, man ikke trænger at gå til eller betale for den sags skyld. Hvis man har en valg, som er velsocialiseret, som har prøvet meget og som er klar til at tage mange af de udfordringer, som der til sydenlandet er rigtig mange, som har problemer med. Det var vores valg som 5 uger. Vi følger op og viser de sidste ting, man skal lære de sidste 3 uger.